små dyr er lige så folkekære som ærnet. Den klassiske røde og hvide farve matcher ikke bare vores flag, men også det billede, som mange forbinder med noget ægte dansk. Men hvad nu, hvis jeg fortalte dig, at det billede slet ikke passer? For det danske jern er faktisk ikke rødt. Det er sort. Sort, sjældent og næsten glemt. Mit navn er Emilie Erhardt. Jeg er dyreadfærdsbiolog og naturfotograf. Til daglig bor jeg i England og arbejder for BBC med at filme eksotiske dyr over hele verden. Det er alt fra ørkenlandskab til dyb jungle. Men nu er jeg altså kommet hjem til Danmark for at filme et af vores egne helt unikke dyr og blive klogere på, hvad vi kan gøre for at passe bedre på det. Man plejede at kunne finde sorte egern i hele Danmark, men i dag er det så primært her i skovene på Sydvestsyn, at de holder til. Og selvom de fleste danskere aldrig har hørt om et sort egern, så er det altså lidt af en lokal berømthed her. Men hvad er et sort egern egentlig? Lad os lige starte fra begyndelsen. Danmarks sorte egern lyder måske som noget helt særligt, men faktisk er det bare en farvevariant af den art, vi kender som det røde egern. Ja, det lyder måske lidt selvmodsigende, men historien giver faktisk rigtig god mening, når først man kender den. Da den sidste istid sluttede for omkring 11.000 år siden, så begyndte skovene at brede sig op gennem Europa. Og her fulgte ernet med. Dengang var store dele af Danmark forbundet med resten af kontinentet, men efterhånden som isen smeltede, så steg havniveauet, og Danmark bestod nu af øer. Ernene, der allerede var nået hertil, blev fanget. Isoleret fra deres artsfæller på fastlandet. Hvor ernet andre steder i Europa typisk havde den klassiske røde pels, skete der noget andet her hos os. I Danmark udviklede ernet sig nemlig til at blive sort. Hvorfor? Det ved vi faktisk ikke med sikkerhed, men vi ved, at sort var den eneste farvevariant i Danmark i flere tusind år. Lige indtil mennesket begyndte at blande sig. De begyndte at importere røde egern fra udlandet, og da de sorte og røde egern tilhører samme art, kunne de uden problemer parre sig med hinanden. Problemet? Genet for den røde pels er dominerende. De fleste lever i dag i skovene på Fyn. Her blev de røde egern først introduceret i 1936, altså omkring 50 år senere end i resten af Danmark. Det er nok netop derfor, at der stadig findes sorte egern på Fyn. Men selv her er tiden ved at rende ud. Spørgsmålet er bare, om vi kan få øjnene op for dem, før de forsvinder helt. Jeg har sat mit camouflagetelt op her lige før solopgang, når det er ved at blive lidt lyst. Men før en dagen rigtig er startet, for det er nemlig i de tidlige morgentimer, at ernene er mest aktive. Og det kan måske virke lidt malplaceret, at jeg sidder i et kamotelt i nogens have. Men det er altså fordi ernene, de ved godt, jeg er her, og de kan både se og høre og lugte mig. Men når jeg sidder i sådan et telt her, så hjælper det på, at ernene føler sig trygge. Og mit udstyr er sat op, så nu der ikke er noget at gøre end bare at vente og håbe på, at der kommer noget mere. Yes. Jeg kan høre, det spiser en vandnød. De er så elegante, den måde, de hopper rundt på. En flydende bevægelse. Og deres hale er
lige så lang som deres krop. Så det giver dem den her enormt elegante figur, når de hopper rundt. Wow. Ej, hvor vildt. Det er så fedt. Det er så fedt at se de her, Jørgen. Det er helt vildt. Jeg troede ikke, at jeg ville se dem. Altså, jeg har aldrig set et sortærn før. Og jeg tror ikke rigtig, jeg regnede med, at det ville ske. Det har været en helt vildt fantastisk morgen, og jeg har været så heldig at se de her sorte æren. Men nu er der så gået nogle timer, siden jeg satte mig herud, og så er det blevet varmere, så er der så også lidt mindre ærenaktivitet nu. Så jeg tror, det er et godt tidspunkt at gå op og banke på hos Ella i huset her, og høre lidt mere om hendes oplevelser med at bo med de her sorte æren. Emilie. Hej Ella, godmorgen. Ja, Så blev jeg færdig ude i haven. det lyder godt. Ja. Kom indenfor. Tak. Og det gik godt. Det gik så godt. Ja. Altså, det er jo sådan en flot have, og der er jo virkelig mange æren. Det er der. Ja. Det er der helt sikkert. Det er ja. så fantastisk. Hej, har du lyst til en kop te? Meget gerne. Værsgo. Ej, helt perfekt efter en kold morgen. Ja, det tænkte jeg jo godt med Morgen. lidt varmt. Ja. Ja. Jeg synes, det med at sidde og se de sorte æren føles så eksotisk. Men det er jo nok ikke eksotisk for dig. Det er jo bare et æren. Ja. Ja. Ja, som kommer et sort æren Ja. også. For I har jo også nogle røde æren på Fyn. Ja, Ja, og jeg så et af ærerne i morges i haven havde noget rødt på sig. ja. Så det er vel et tegn på, at der begynder at komme den her genetisk skift, Ja. hvor det røde overtager for det sorte. Og det er en skam, fordi det er det sorte æren, når det bliver rødt med tiden, så er der jo ikke et sort æren. Så er det jo væk. Man kan jo også sige, at et æren er et æren. Om det er rødt eller sort, det er det samme dyr. Men det er jo ikke helt det samme for dig, er det? Nej, det er det ikke. Når jeg kigger ud her og ser et æren, det er et sort æren, og det vil være svært, når den ikke er der mere på et tidspunkt. Ja. Fyn er det sorte ærns fortid og nutid, men hvis vi skal have en fremtid, er vi nødt til at gøre noget. Derfor blev projekt Sortærn sat i gang tilbage i 2011. Det var et forsøg på at redde Danmarks originale ærn ved at sætte dem ud et nyt sted i sikkerhed for indblanding med det røde ærn. Og det er det projekt, jeg nu rejser videre for at lære noget mere om. De fleste forbinder nok Odense Zoo med eksotiske dyr og en hyggelig dag ude. Men det er altså ikke altid, man lige tænker over, at der bag kulisserne sidder folk med utrolig meget viden om, hvordan man bevarer truede dyrearter. Derfor er jeg taget til for at tale med en af deres eksperter og blive klogere på projekt Sort Ærn. Men inden da vil jeg rigtig gerne lige vise jer helt konkret, hvad der vi mener, når vi siger, at ærnen i Ellas have er ved at blive røde. Det her, det er et rødt ærn. Det er nok det, de fleste tænker på, når de forestiller sig et ærn. Det her, det er et sort ærn, og det er altså sådan, de ser ud for Ella. Hvis vi lige sammenligner de to her, og kigger på undersiden, så kan vi altså se, at de har den samme fine hvide mave, og det er ret tydeligt, at det er den samme art. Det der gør, at de kan parre sig med hinanden, få afkom, og at farvegenerne kan blive blandet. Herover har jeg noget, der ligner et sort ærn. Men hvis vi lige kigger nærmere på det, så kan vi altså se, at det allerede har det røde gen i sig. Det kommer først til udtryk omkring poterne, og så omkring maven. Og så vil det her ærns afkom over de næste generationer blive mere og mere røde, indtil de alle sammen er helt røde, ligesom det her ærn. Lotte, du er biolog og formidler her i Odense Zoo, og så ved du rigtig meget om artsbevarelse.
Kan du ikke fortælle mig lidt om, hvad projekt Sort Ern egentlig var? Jo, projektet gik helt simpelt ud på, at man tilbage i 2011, der indfangede man forskellige sorte ern her på Fyn. Det man så gjorde, det var, at man fandt 27 ern, som var 100% sorte. Og de her individer, dem flyttede man simpelthen til nogle skovområder på den nordlige del af Langeland. Og grunden til, at vi flyttede dem til Langeland, det var simpelthen for at isolere dem. Man er på en ø, som ikke har ern i forvejen. Og på den her måde kan vi simpelthen sikre, at det røde ern ikke bliver indblandet i generne, fordi det slet ikke er til stede. Det, man så havde en forventning om, det var, at over tid, så skulle det sorte ern simpelthen brede sig hele vejen sydpå, så vi havde en stor bestand af sorte ern ud over hele Langeland. Men det er desværre ikke det, vi ser i dag. Hvis det så ikke gik, som man havde forventet eller håbet på, hvorfor har man så ikke bare sat nogle flere ern ud? Lige nu er vi ikke klar over, hvorfor vi ikke har set den udbredelse af ernet på Langeland, som man egentlig havde regnet med. Og før vi ved, hvad det er, der har været årsag til dette, giver det ikke mening at sætte nye ud i vind. Og derfor har vi brug for noget mere viden. Og hvis I så får den her viden, hvad kan I så bruge den til? Det første, vi skal gøre, det er at forbedre forholdene. Der er noget, der ikke har været optimalt, siden vi ikke har set en udbredelse fra nord til syd. Om det er noget med redekasser til dem, om det er noget med at plante nogle bestemte træsorter, et eller andet i den stil, men så er det den vej, vi skal gå. Når man så har gjort det til et rigtig godt levested for dem, så vil man kunne tilføje individer løbende over en årrække, og på den måde sikre sig, at der kommer nye gener til, så man får en stærk population, hvor der ikke er indavl. Det er tydeligt, at hvis det sorte ern skal have en fremtid, så er projektet på Langeland helt afgørende. Og med alt det, jeg har lært, så er det altså på tide, at jeg ser det med mine egne øjne. Det sorte ern plejede at være udbredt i hele Danmark, men i dag findes det altså primært kun på Fyn, og selv der er tiden ved at rende ud på grund af indblandingen med det røde ern. Det vil altså sige, at skovene her på Nordlangeland er lige nu det eneste håb for det sorte erns fremtid. Odense Zoo er interesseret i at indgå i et samarbejde for at blive klogere på status på det sorte ern. Men for at vi kan gøre det, så skal vi altså bruge danskernes hjælp til indsamling af data. Og det her, du kommer i spil. Næste gang du ser et ern, så tag et billede af det og læg det ind i appen Arter. Og skriv en kommentar, om det så rødt, sort eller blandet ud. Det virker måske som en ret lille ting for dig, men det er altså den her slags dataindsamling, der gør hele forskellen for de folk, der måske kan redde Danmarks originale ern. Og husk, det som virker lokalt for dig, det virker altså eksotisk for en anden og omvendt. Så måske netop derfor skal vi som danskere blive bedre til at anerkende og værdsætte vores egen unikke natur.